Vi skal lave Spike. Så nu er du klar, Jule? Jeg er klar. Hvor er det bare vildt! Hvad sker der for mig, mand? Jeg skulle da bare få vildt i dag. Vælge Jule. Der. 1, 2, 3 nu. Wow, shit! Nu var iPhone skulle lige være væltet. Den blev ramt af et snif nu. Eller Jeg prøver lige igen. Har du klar til lige extreme? 3 gange træk. Ja. Lad den. Nu! Han gjorde det! Vi prøver igen. Ja, det er fandme for vildt. Synes jeg ikke? Nu. Skills! Han prøver igen. Han gjorde det skræmmende, mand. 4 gange! William, du skal bare lige kigge til, når jeg har fået den på. Nu. Ja! Han gjorde det. Han gjorde det. Prøv igen, prøv igen. Fandme igen. Tag den op. Okay, det var sgu lige sådan lidt sejt. Er det rigtigt? Jeg kom lige til at stille mig foran. Det var sgu ikke lige muligt. Godt igen. Og min cap, den røg lige op foran. Men han gjorde det. Det var 6. gang. Lad os se, om han kan gøre det 7. Det gjorde han. Han gjorde det. Fandme. At det er for nemt, det her shit, mand. Han kan det her shit. Hvad sker det? Ej, det var fordi, han havde den lige hernede, fordi han lige skulle klø sig i tissemanden. I den grad. Okay, Jule. Det var den. Ja, 9. gang. Lad os se, om han kan gøre det 10. gang. Den vil jeg lave rigtigt. Og han gjorde det. Det her er William og Julius' Talkshow. Ja, og Tak for i aften. han kunne fandme